Tam tam. Tam tam tam. Okay. Det så godt. Men det er ligesom sådan noget adventure noget, hvor man sådan gik med hende. Nej, fuck! Der er allerede en, der har lavet det. Er der det? Fuck! Lort, mand! Er der allerede nogen, der har lavet det? Hvor har du fundet det henne? Er der nogen, der har lavet det allerede? Nej, nej. Er det okay, Kasper? Kasper, er det okay? Ja. Okay. Jeg troede bare lige, at jeg kunne være den første. Jamen, jeg tror sgu ikke, du er Pixeline dansk, eller hvad? Ja. Ja, det er hun. Prøv at lade vente, hvis... Nej, pis, han har 400 subscribers. Har han det? Hvem er det? Du var ham, jeg sendte lige linket. Nå. Men Pixie, vil du så ikke lave nogen andre, eller noget? Altså nogle andre spil? Du vil ikke lave noget med nogen andre, eller hvad? I stedet for bare... Nej, jeg er ikke så vild med det. Nej, er der... Det er da ærgerligt, at ham der, han allerede har lavet Pixeline. Det var det, jeg troede fandme lige, du var den første, mand. Ja, men der er jo mange Pixeline-spil. Skal jeg prøve at finde nogle flere Pixeline? Må du gerne. Det er bare, man så sige, jeg har efterlignet ham og sådan noget. Ja. Men altså, du efterligner ikke nogen. Der er også Pixeline i Pixeland. Er det noget, der lyder spændende? Nej, det var det, jeg lige kiggede på. Nå. Men det tror jeg for helvede, mand. Der er Pixeline, hulen i træet. Hvad hedder det? Pixie? Ja. Du havde skrevet over i din kommentar her, at når du havde fået 500 subscribers, så vil du vise dit ansigt. Hvorfor har du slettet det igen? Pixie! Ja, men det var lige min mor. 2 sekunder, jeg skal ud af mad. Hurtigt mad. Det er fast food. Hey, han har slettet... Pixie har slettet sin kanal. Har han? Har han lige slettet... Pixie! Det er derfor, han gik. Han har slettet den. Jeg var lige inde på den. Han har lige slettet den. Du tror ikke, du har fået ham til at slette? Ej. Hallo, Pixie! Ej, Er der nogen? prøv at tænke det også. Ej, fuck. Hallo, procent. Ej. Jeg har lige været inde. Pixie! Pixie, kom! Fuck. Nej. Pixie! Det er challenge. Pixie! Ej, nej. Ej, for helvede. Lukas! Nej. Lukas! Pixie! Ej, det skal du ikke. Jeg skal nok gå. Han har nok bare sat den på private eller sådan noget. Han har fandme ikke slettet. Fuck.
For helvede, mand! Jeg var lige subscribet. Nej! Lukas! Han er stadig på Skype, han er. Han sagde, skulle han ikke ud og hente mad? Ej, han er blevet hacket sikkert. Så er jeg tilbage. Lukas! Ja. Hvorfor har du slettet Pixie? Er du Har jeg blevet slettet jeg har ikke slettet Pixie. Nej, du blev... Nej, er jeg blevet hacket? Nej! Når man går ind på min kanal. Lukas! Jeg er blevet hacket! Nej! Jo! Det er ikke sjovt, at med at grine af ham. Er du lige blevet hacket? Det skulle... Vi griner ikke. Ikke grin. Du skulle... Jeg havde tænkt, at jeg skulle starte forfra og lave gode videoer. Du har allerede fået 15 subs, mand. Fuck. Nej. Det er også derfor, jeg ikke tør gå ud og spise og sådan noget. Fordi det kan være, at jeg bliver hacket. Nej. Jeg ville ønske, der var nogen, der ville lave en video om, at man skulle stoppe det der hackning. Jo, men mit køleskab er lige bag ved mig. Lukas, for helvede. Jeg vil aldrig mere lave video, når der er sådan nogle hackere. Der er nogen, der bliver nødt til at fortælle de der hackere, de skal stoppe. Jeg gør det. Laver du en video og fortæller, at hackerne skal stoppe? Ja. Gør du det? Ja. Det er godt, Kasper. Kasper, nu gør jeg sådan her. Lige nu ude i luften har jeg sådan en. Jeg har en high five ude i luften. Så hvis nu jeg siger high five ude i luften, så gør du det også. Og så high fiver vi hinanden. Ja. Okay? High five. Ja. High five. Ja. Hej. High five. Hej. Hej. High five. High five. High five. High five. Og Kasper, jeg vil godt sige jer, at nu, jeg tør godt komme tilbage til YouTube, når du nu fortæller hackerne, at de skal stoppe. Ja. Kasper, det betyder så meget for mig, du vil hjælpe mig. Hvor mange... Har du ikke allerede lavet 7 videoer? Jeg har lavet 8 videoer. Jeg har 500 subs! Yes! Yes! Nej. Yes! Yes! Ja! Ja. Nej, det bliver noget vildt. Nej, jeg laver en vildere video. Jeg har lige lavet en, jeg er på vej ved at lægge op. Det var en, jeg lavede her i dag, som jeg er ved at lægge op nu. Hvor jeg siger noget i den. Jeg er lige nødt til at høre en sang nu, fordi jeg skal lige fejre det. Ja, men det gør jeg også. Ja, prøv at vente lidt. Ja, hvad hedder hun? Olga, hun har lige skrevet. Ja. Ja, hun har også skrevet til mig. Synes du kun er lækker, Kasper? Jeg har ikke set hende. Craftercat, har du ikke set deres rigtige live, nej ikke livestream, sådan facecam, de havde på? Hvad er det for en video? Det er inde på Arne RFC, nej, Kallemann et eller andet. Der er der en video, hvor man kan se Olga og... Jeg ser den lige om lidt, jeg skal lige høre den her sang her. Jeg skal lige høre den her. Jeg kan ikke lige snakke lige nu, jeg skal lige høre den her. Yeah! Ja! 500! Ja! Ja! 500! Yes! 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 Yes, man!
Sup? Ja. Hvem? Seriøst? Ja, han er lige rundt 500 subs, og han flipper lige nu. Han er lige rundt 500, og han flipper meget. Go Kasper, go Kasper, go Kasper, go Kasper. Hold din kæft, jeg selv synger. Du kan mig champion, champion, champion. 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 Det er for random. Ja, jeg skal livestream om Ja. 11 minutter, så jeg skrider at blive med. Yes, man! Yes! Yes! Kato! Hvem er du? Jeg husker det I sagde. Var tilbage. Du kan mig champion, champion, champion. Du kan mig champion, champion. Her fik jeg splitter. Yeah. Er der nogen her, der var som hænder, så vil jeg høre, hvad det bare for det splitter. Yeah. Er du med det splitter? Er der nogen her, sig som en etter, så laver det bare det, hvad det bare fik splitter. Lad mig gøre 100, du sig som en etter, hvad det søger, det bare for det splitter. Lad mig gøre det, hvad det splitter, vi det, så det lader sig, så det bare fik splitter. Som en etter. And then go Ja. Hallo? Hallo, ja, ja. Hallo, der er pegefinger. Jeg sidder bare... Eller bliver jeg strider. Hallo Disco, jeg har skrevet en smiley til dig, sådan en fræk en. Prøv lige at se den. Jeg har lige skrevet noget vigtigt til dig. Hvad så, Kasper? Prøv lige. Lægger han ikke lidt? Hej. Jo. Hej Arne. Jeg snakkede med dig tidligere i dag. Kasper, vi... Du lægger. Jeg er ved at Arne. Nej, kan jeg ikke. Det er sgu ikke noget. Jeg stopper lige min upload. Nej, han skal ikke stoppe sit upload. Han er nødt til at... Okay, jeg stopper lige med at uploade. Jeg havde kun lige startet den. Hvad er det op? Snakke I om et eller andet eller noget, mens jeg var lige væk hurtigt? Nej, ikke rigtigt. Nå, okay. Hallo, Pixie, du skal altså bare lave en ny kanal eller sådan noget. Tro mig, det gør jeg, men jeg tør først, når du har skræmt hackerne væk. Det skal jeg nok. Godt. Jeg kan gøre det i min næste livestream, hvis det er, så jeg virkelig, altså fordi der kommer sikkert mange af sådan nogen på livestream og sådan noget, folk der vil prøve at hacke mig. Hvis jeg kommer til at sige noget dumt eller sådan noget. Ja. Men laver du ikke også en video da, Kasper? Hvad? Laver du ikke også en video? Det kan godt være. Fordi det vil betyde så meget for mig, hvis du gjorde. Det skal jeg nok, Pixie. Okay. Hallo, Kasper. Jeg har faktisk spørget Kasper. Ja. Jeg tænker på, kan du godt svare på den lige nu? Lave en video med det. Nej, bare svare på den lige nu. Ja, det kan jeg godt, hvis det er et seriøst spørgsmål. Har du en uddannelse sådan noget, eller om du arbejder eller sådan noget? Jeg arbejder i Brosen. Okay. Og så har jeg 9. klasses uddannelse op til 9.